Kan du huske den første gang, du røg? Ja, det kan jeg godt. Det var nogle kålmål uden filter, og det var meget ubehageligt. Jeg begyndte at hoste en del. Det smagte rigtig dårligt. Men ja, hvad gør man ikke? Ja, det er det. Hvad synes du, det giver dig at ryge? Det er meget afslappende. Det er rigtig godt op til eksamener, der kan man godt ryge en del. For at komme sådan lidt ned på jorden. Har du tænkt på at holde op med at ryge? Ja, det har jeg da. Det kunne være rigtig rart at holde op med at ryge. Det koster rigtig mange penge i hvert fald, når man har et stort forbrug. Så jo, det kunne være rigtig lækkert. Har du sat dig ind i, hvad rygningen gør ved din krop? Ja, det synes jeg selv, jeg har. Der er også noget med cancer og ja, en masse andre forskellige lungesygdomme. Så er der også noget hjertekarsygdomme. Blodtrykket det bliver vist også forhøjet en del, når der er med ryger. Og så immunforsvaret kan hos nogen jo også blive halvdårligt. Så kan du bedre få sådan nogle små sygdomme. Det er rigtig irriterende. Tak.